Hej, vi er Katarina, Freja, Mathilde og Victoria, og vi vil rigtig gerne fortælle jer om Hede Havbund. Dannelsen af Hede Havbund. 17.000 år før nu i Vejseltiden smeltede noget af isen over det nordlige Danmark grundet en varmeperiode. Og herover på den her figur kan vi se Vejselistiden, som dækker det nordlige Danmark og det meste af Danmark undtagen Vestjylland. Og hvordan det så har smeltet i løbet af det kommende årtusinder. Og der opstod så ud fra den her varmeperiode et hav, der kaldes Skjoldjærhavet, fordi det indeholdt mange arktiske muslinger, som blev kaldt Protlindia arctica og tidligere Skjoldjæ arctica. Når isen smeltede fra Vejselistiden og blev til hav, lettes noget af trykket fra havbunden. Og det medfører så, at landet hæver sig, lidt ligesom en prop, der bliver trykket ned. Og så lige så stille løfter vægten på den. Og det medfører så også, at Danmark hæver sig. Og som man kan se herovre på den her figur, har vi Skjoldjærhavet, Litorinahavet, og så det hav, vi har nu i dag. Og Skjoldjærhavet er herovre. Og Skjoldjærhavet blev så efterfulgt af nogle varme- og kuldeperioder, som skiftede, og det gjorde, at der kom en ændring i vandstanden, som skyldes, at der var afsmeltning af de stadige ismasser fra Vejselistiden og landhævning. Landhævning er det geologiske fænomen, at Danmark vipper. Vi har lige været dækket af Vejselistiden, og da vægten af den enorme ismasse nu er væk, rejser det nordlige Danmark sig stille og roligt op ad havet. Det kan man også se på denne figur, hvor man her kan se, at Skagen det ligger 12-13 meter over vandoverfladen, og hernede ligger det kun cirka 2 meter over vandoverfladen. For cirka 8.500 år siden blev klimaet koldere, hvilket gjorde, at tilstrømningen af smeltevand til havet blev mindre. Dette gjorde, at landhævningen dominerede, som skabte fastlandstiden. Efter fastlandstiden kom endnu en varmeperiode, som gjorde, at de sidste ismasser smeltede. Vandmasserne spredte sig igen over de danske kyster i stenalderen. Dette hav blev kaldt Litorinahavet efter strandsneglen Litorina litoria. Efter Litorinahavet var der ikke flere ismasser, der kunne smelte, men havbunden hævede sig stadig. Dette skabte det nutidige hav. På denne figur kan man på y-aksen se havspejlets højde i forhold til nu, og på x-aksen se 1000 år. Så her kan man så se Skjoldjærhavet, som var 40 meter. Her kan man så se Skjoldjærhavet, som var 40 meter over det, vi har vandstanden i dag. Og man kan så se, at der skete der kom en kuldeperiode, og havbunden steg, som gjorde, at vandstanden den faldt kraftigt. Derfra der steg havbunden yderligere i fastlandstiden, som igen gør, at vandstanden falder. Så kommer der en varmeperiode, som gør, at resten af ismasserne de smelter, som skaber Litorinahavet, da vandstanden igen stiger kraftigt. Herfra hæver havbunden sig yderligere en smule, som så skaber det hav, vi har i dag. Hede Havbund, hvor findes det henne? Hede Havbund det findes primært i den nordlige del af Jylland, altså omkring Skagen helt op på toppen her omkring. På illustrationen er det de to blå nuancer, altså Litorina og Skjoldjær, som skal vise, hvor det er henne vi er, og det er primært her, og der er også noget over på Læsø, som vi ser herovre. Man kan se aflejringer for både Skjoldjær og Litorina i de blå nuancerede områder. Og landskabsformen af sand, klitter og store åbne vidder, som også kaldes sletter, som er ud til omkring havet, altså herude ved kysten. Aflejringer for Skjoldjærhavet de findes i dag i Vendsyssel, Nordjylland og Nordsjælland. Sådan som man allerbedst kender Hede Havbund i dag, det vil man nok primært se som naturarealer, hvor man kan gå en tur i klitterne og se på de fine områder ude ved havet, eller også bruge sig til beboelse langs kysten, altså sådan nogle små huse
som man også ser op omkring Skagen. Og i vores litteraturliste har vi gjort brug af vores elskede naturgeografi C-bogen, og så en masse links, hvor vi har fundet nogle fine billeder, som I har set igennem PowerPointet, og nogle hjemmesider. Tak fordi I gad lidt med.